Dags. I den her video, der vil jeg gennemgå, hvordan man sætter skakmat med konge og tårn, når modstanderen kun har en konge tilbage. Videoen er primært henvendt til dig, der er lidt ny til skak, og måske ikke har prøvet det her før, men egentlig i lige så høj grad noget, du kan bruge, hvis du er øvet i skak, men lige skal have genopfrisket teknikken. Så lad os hoppe ind i og se, hvordan man gør. Her har vi en position, hvor hvid har konge og tårn, og sort kun har kongen tilbage. Ønsket det er at nå en position, hvor sorts konge er presset helt op på 8. række. Den vælger jeg, fordi det er 8. række, som sort klart er tættest på. Så det første jeg gør, det er at rykke tårnet til F5 og sige hertil og ikke længere. Kongen vil nu prøve at angribe vores tårn, og når det sker, så er det eneste du skal gøre sådan set bare at blive på rækken, men få tårnet så langt væk fra kongen som muligt. Så vi spiller tårnet over til A5 og siger, værsgo, nu kan du spille en masse tid med at jagte det tårn. Imens sort prøver at jagte vores tårn, så kan vi køre vores egen konge i position. Jeg spiller min konge til C4, og det gør jeg, fordi jeg gerne vil have sort hen på C6, hvor der opstår det, man i skak kalder en opposition. Det er, når kongerne står med et felt imellem sig, og det resulterer i, at den hvide konge har kontrol over B5, C5 og D5, og det frigiver simpelthen tårnet til ikke længere skulle kontrollere den 5. række, og i stedet for kan tårnet gå til A6 og levere en skak. Nu er den sorte konge presset til at bevæge sig til 7. række. Vi er et skridt tættere på målet. Sort konge vælger i eksemplet her at gå til B7 og true vores tårn igen, og vi tilføjer bare samme teknik som vi gjorde tidligere, får tårnet så langt væk fra kongen og stadigvæk hvor vi afgrænser hans bevægelsesrum. Sort skal nu igen spilde tid på at jagte vores tårn, og vi kan endnu en gang køre vores egen konge i position. Hvis sort vælger ikke at bevæge sig til D7 og igen søge oppositionen, i stedet for at gå til B7, så skal vi blot jagte ham med vores egen konge. Fordi før eller siden, så står han presset og har kun muligheden for enten at gå ind i oppositionen, eller af egen fri vilje at rykke tilbage til 8. række. Og det gør egentlig bare arbejdet nemmere for os. Så når sort bevæger sig tilbage til B7, så kan vi levere skakken på H7 og presse sort tilbage til C8. Jeg vælger nu at rykke min konge til C6 og selv opsøge oppositionen. Og det er simpelthen for at vise, hvad man gør, hvis man står i sådan her situation. Sorts konge bevæger sig til B8, og i stedet for at bevæge min egen konge, så tager jeg det, og laver det, man i skak kalder for et ventetræk, og rykker tårnet til G7. Det jeg gør her, det er, at jeg egentlig bare siger til sort, jeg har ikke tænkt mig at rykke min konge, du får lov til at rykke kongen, og vi bliver i det her mønster, hvor sort går ind i oppositionen, og det eneste der er tilbage nu, det er at bevæge det hvide tårn til G8 og levere skakmatten. Og så nemt kan det faktisk gøres. Jeg håber du kan bruge det til noget.